Det er tirsdag aften, og vi er på vej til havnen, Aarhus. Det er løftet tung dag, fordi hvis man gerne vil cykle, løbe, skate, et eller andet hurtigt, så skal man løfte noget tungt en gang imellem. Nu har jeg lige glemt, at min kone for at sætte respekt har hun flået dørhåndtaget af den ene side af 500'en, så vi skal ind fra den anden side af. En sindig manøvre. Ned med vinduet, ind. Vupti. Vi ses på havnen. Når den drejer sig ikke kun om dig. Hele verden drejer rundt, og den drejer altid den samme vej. Indgangen til Aarhus CrossFit. Lad os prøve at se en gang. Hvad så? Hvad så det her? Spurgte han, om det er skattet, når man har 2 kilometer. Altså, hun kører en af gangen. Dødløft. Han har 2 leasinger kørende på 4 meter med skat. Ja. Er det nok på, Mikkelsen? Har vi nærmer os? Ja, det er fint. Kan du ikke lige holde den her? Jo. Det går han selv. Bare lige mens jeg rydder op efter. For at få til det der. Og der er total kaos. Så nu skal han til Gren. 30 dage skal han vel lukke inde på Gren. Så jeg kan ikke gå ind til det og aktie hjemme. Så går han lave det til at holde mig. Så er det bil og siden af firmaet. Går vi over til Dybbs. Dybbs, kan du ikke lige holde den her? Kør den nu. Ja, nej, bare lige holde den sådan her. Så folk lige kan se, mens jeg lige rydder op efter. Ja. Prøv at se, Prøv at se, hvor stram røde baller han har det grønlænder. Den er ikke kommet nu. Den er kun... Den røv det, man kalder en rydde op røv. Har du afryddet på blitz i gamle dage? Afryddet røv. Nå, så kan du få det her. Hvad hedder det? Det er vi først på tirsdag. Ja. Tirsdag, det er altid fast. Altid. Vi ses, coach. Vi ses. Til Højbjerg. Vi ses, Sam. Personligt stammer jeg fra det der Jyllandsland, men jeg føler mig vel integreret. 7-Eleven. Skal til den bil igen, mand. Det er ikke holdbart i længden der. Det skal laves. Ja, tak. Raske penge.